nézzük, Takács Zoltán és Sebő Zsolt egymással szemben. Sebőknek voltak már óriási bravúrjai, és van még egy! Takács Zoltán, mit fogom egy gól? Hát ez hihetetlen! Ez hihetetlen! Gyurica! Ez nem igaz! Og se om Hoffmann hugger den nu. Han er gået til den rigtige side begge gange indtil nu. Ah, de spiller den kort til. De har stort overskud i aften. Brøndby, det er smart lavet det der. Og så altså Morten Duncan, der får lov til at indøde finde. Men Hoffmann har selvfølgelig... Han gik så til den rigtige side. Ja. Ej, Hoffmann, manden. Det er en ydmygelse af Vejle spiller, det her. Nej, det må man sige. Det er så på negativt. Men jeg synes, det er fin underholdning. Det er selvfølgelig, fordi de har det også.